skive, baby. Kender det der med, at man godt lige gad ryge noget weed, men så ved man ikke, hvor man kan købe noget henne? Her er en fortælling om noget, der er sket. IRL, at du bare lige ved. Historien går ned i 8K, og det her er som det kan gå. Hjemme hos min homie chiller med noget lækker mad. Han spørger om vi skal chille med en cypher eller hvad. Han og dig er straight på plade, fresher på sæson. Jeg siger det kunne være rimelig lækker med en bong. Han siger har du no weed? Jeg siger nej, hvad med dig? Han ryster på hovedet, siger heller ikke mig. Han kigger på mig, og jeg kigger på min ven. Hvor kan vi købe no weed hen? Min homie siger min homie, jeg ved at du har venner, der har weed på deres hænder og nåle på tænder. Ikke for jord, humaniora, men alligevel. Dem der læser det, ryger bong uden tvivl. Jeg siger desværre, det er ikke sådan det er. De er fitness.dk og praktik på DR. Jeg tror det er krisen, der har gjort den nervøs. De er alle sammen blevet vildt seriøse. Jeg siger, hvad med dig? Har du nogen idéer? Han tager sin computer og siger, tjek det her. Ind på Google, søg formular. Hvor kan man købe noget weed hen var? Der er ikke noget på Twitter, og der er ikke noget på Wiki, men der er en netbutik at kigge i. Med filler, papir og piber til salg. Der er alt til salg, lige undtagen salg. Vi begynder at stresse. Hvor får vi det fra? Sender sms'er, men der er ikke noget svar. Vi beslutter at gå en tur i kvarteret. Måske kan vi blive inspireret. Men du går kold, når du prøver at købe weed på Trøjborg. For der er ikke nogen bøller, ikke noget ballade. Der er sandwich og forældre, køb i Torden Skjoldskade. Jeg foreslår, vi spørger inde i kjolderen. Min homie kigger på mig, som om jeg skør i volderen. Men okay, det er et forsøg værd. Da jeg går derind, siger det ding dong der. Jeg indløser en tipskupon og spørger på en meget elegant facon. Holder en usynlig joint op mod min mund, så han kan se, at jeg gerne vil have weed til en blond. Men man kan se, han er ikke helt tilfreds. Men jeg har fået den idé, han sælger has. Han siger nej, det er ikke noget, vi sælger. Jeg siger, nej, tak og farveler. Vi er på gaden igen, uden gode idéer. Måske det nede i Mølleparken, det sker. Min homie ser på sin telefon på sin ur. Konstaterer, det er en lang god tur. Det begynder at blive køligt, det er ved at blæse op. Men vi vil så gerne have noget weed, så vi kan blæse op. For at gøre en lang historie kort, du ved. Det ender med, at vi ender dernede. Men parken er tom, der er ikke nogen. Det er selvfølgelig også en visitationszone. Klokken er mange, vi burde da vide. Man kan ikke købe noget weed på den tid. Min homie kigger på mig, siger løbet er kørt. Jeg kigger på min homie, siger hør. Vi går hjem uden no weed. Vi går hjem, day of the beat. Det var min historie, sådan kan det gå. Har du lært noget? Det håber jeg på. Sådan kan det gå, når man ikke ved, hvorhen man kan købe det fed. Hvorhen kan man købe det fed der? Jeg ved det ikke, man. Vi går hen til sådan en rygerklub, jeg godt står ude foran sådan. Bare sådan, hvordan kommer man ind i rygerklubben? Skal man have sådan en kort eller et eller andet? Er der kode? Det er også sådan en vandpipebutik. Hvad så, har I noget weed eller hvad? Han ligger der og ser fodbold og bare omringet af damer. Så er han sådan, nej, vi har bare vandpiber. Det er sgu da løgn, mand. Jeg ved sgu da godt, han har noget weed. Men altså legalize it lige.